Man var meget dårlig stand, og så var man bange for, at det var ved at blive ødelagt. Og så fik man lettet et nyt til gymnasiet, og så fik man ordentligt. Hvad fik det? Det var en ny idé, og det eneste, jeg fik, det var æresborgerskabet, det er den familie.